Hele vandrammedirektivprocessen og planlægningsprocessen, det skal vi jo gøre klar. Det er en iterativ proces. En proces, hvor man hele tiden udvikler mere viden, man får bedre grundlag, både overvågningsmæssigt og foranstaltninger osv. Når vi har valgt ålegræsset som indikator i for miljøtilstanden i vandplanlægningen på nuværende tidspunkt, så er det jo, som det har været nævnt tidligere, det er fordi, det er en vigtig indikator. Den er vigtig for vores vandmiljø, at den er der i de rene områder. Det er en nødvendig indikator. Vandrammedirektivet bygger jo først og fremmest på vurdering af biologiske forhold og den økologiske tilstand ved biologiske indikatorer i det marine miljø, også vandmiljøet som helhed. Og det er ikke alene ålegræs, der indgår der, det er også andre indikatorer, som også skal kunne bidrage i den sammenhæng. Ålegræs er desuden almindeligt. Det er forholdsvis enkelt at observere, hvor er der ålegræs og hvor der ikke er ålegræs. Og så er det, som vi også har fået nævnt tidligere, så har vi et indstående referencemateriale, så vi kan sige noget om, hvad er det for en baggrund, vi egentlig taler om. For at kunne leve efter vandrammedirektivets princip om, at når vi definerer et miljømål i et område, så definerer vi det ud fra, hvordan kunne der have været, hvis vi ikke var her som mennesker, hvis vi ikke påvirkede området. Så accepterer vi en påvirkning. Og den påvirkning, det er jo så den, der for ålegræs og dybdegræs er fastlagt til de 26%. Ålegræsset kan ikke stå alene, det skal vi også være klar over, det har vi også været klar over hele tiden. Den skal stå sammen med andre biologiske indikatorer. Nogle af dem har vi. Vi har for eksempel klorofyl, vi har også observationer af makroalger. Men vi har ikke den måde, hvordan vi skal skrue den sammen på endnu, og hvordan skal vi bruge den i vores floraområder endnu. Det vil vi udvikle frem til næste vandplan, så vi også får de parametre med. Og en ting, som også er vigtigt at tage med, det er jo selvfølgelig også fysisk-kemiske parametre. Fysisk-kemiske parametre, det er betragtet som støtteparametre, som man går ind og vurderer, hvad er det for, hvad værdier skal de fysisk-kemiske forhold have for, at de kan understøtte de biologiske indikatorer og forhold på den måde, så vi kan opfylde miljømålen. De vil alt sammen, og de er enige i en udviklingsproces, de vil blive udviklet sådan, at vi også har det som redskaber, når vi går videre i vandplanlægningen til den næste vandplan. Når vi så i et vandområde har set, at vi ikke har opfyldt miljømålen, så er der også en forpligtelse i direktivet til at klarlægge årsagen. Og en af hovedårsagerne til, at vi ikke har opfyldt miljømålen i marine områder, det er næringsstofbelastningerne. Og for de kystnære områder, der er det først og fremmest kvælstof. Fosfor kan også have en betydning, men det er først og fremmest kvælstof, der er skurken i den sammenhæng. Da vi så skulle se på, og når der så er en årsag, som er menneskeskabt i et område, så er der også en forpligtelse til, at så skal vi se iværksætte foranstaltninger for at få nedbragt den virkning, som den menneskelige påvirkning har, så vi kan opfylde miljømålene. Og da vi skulle se i første omgang, hvad havde vi af værktøjer, der lå ålegræsværktøjer. Vi forsøgte også at udvikle netop andre værktøjer parallelt, sådan så vi kunne netop få sådan en knivtangsbevægelse på, hvad er ikke bare et værktøj skulle, og skulle komme med hele udsagnet. Men det var ikke muligt at gøre de værktøjer færdige. Der var ikke tilstrækkelig faglig på baggrund til at kunne gøre de værktøjer færdige, så de også kunne bruges, da vi i 2008 skulle fastlægge niveauet for indsatsen. Så det var den bedste gængelige metode, som vi har haft til rådighed. Vi ville som sagt gerne have haft andre værktøjer. Og så skal jeg lige sige til Flemming Møllenberg, at vi bruger det ikke for de åbne farvande. Modellen duer ikke i de åbne farvande. Vi bruger den i fjordene, vi bruger den derinde, hvor miljømålene er en 5-6 meter, og ikke derude, hvor de er 9-10-11 meter i de åbne farvande. Der bruger vi den ikke, der duer den ikke. Det er også et beregningsværktøj, det vil sige, at det indgår i en vurdering af indsatsen. Det er ikke et overvågningsværktøj, det er ikke et, som vi kan bruge til at følge tingene tilbage, når nu vi kommer med indsatsen. Det har vi aldrig nogensinde påstået, at det kan bruges til, at det er andre, der har bragt det ind i debatten. Værktøjet er så at sige til at fastlægge koordinaterne for, hvor vi skal hen på et landkort. Nu er der som sagt mange veje til Rom, hvordan man kommer derhen, og hvordan man måler, man kommer derhen, det kan også gøres på mange forskellige måder, og det er også det, vi skal ind på at gøre i fremtiden. Det er heller ikke et perfekt værktøj, der er usikkerheder forbundet med det,
Og den usikkerhed, den har vi valgt at fastlægge i et usikkerhedsbind. Man kan ikke beregne konkret, hvad er usikkerheden statistisk i det enkelte vandområde. Det har vi spurgt både DOI og forskningsinstitutioner om i andre modelsammenhæng. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. De kan ikke kun udskille usikkerheden på den måde. Den måde, man vurderer usikkerheden på, det er så ved at tage et usikkerhedsspind, som man trækker fra den indsats, der er beregnet på et område. Og på den måde, så har regeringen, som også er nævnt, så har de valgt at trække usikkerheden fra for at undgå en overimplementering af indsatsbehovet. Det teoretiske indsatsbehov, som vi jo så starter med at finde fra 8-gradsværktøjet, så bliver der trukket fra, at vi kommer senere frem til baseline, hvad der bliver trukket fra på baseline. Der bliver trukket usikkerhedsbindet fra. Så er der så gået 10.000 ton, som vurderes af kvælstofudvalget, og til sidst så står vi tilbage med de 9.000 ton, som er inde i vandplanerne nu. Og der må man sige, at det er så faktisk en størrelsesorden, som er på samme niveau som den vi i 2008, da fastlagde indsatsbehovet, at der måtte vi konstatere, at VMP3 den ikke havde haft det gennemslag, som den skulle have, og det var den størrelse, som vi faktisk står med nu med de 9.000 ton i samme størrelse. Hvis vi ser fremad, så vil der være udviklet både flere biologiske indikatorer og også værktøjer, men især i relation til overvågning og følge, hvor går vi hen og hvor hurtigt går vi derhen. Der vil være andre indikatorer, som vil være mere velegnet til at følge en hurtigere udvikling i hvordan indslagssatsen slår igennem i området. Dels de biologiske, men fysisk-kemiske faktorer vil også have en betydning i den sammenhæng. Vi vil også få udviklet bedre forvaltningsværktøjer, så vi netop kan få en bedre skud på, både fra en og en anden og en tredje indikator på, hvad er vores indsatsbehov. Og hvis vi så i de vurderinger, hvis det så viser sig, at de andre biologiske indikatorer og de fysisk-kemiske forhold siger, at vandkvaliteten den også er god nok til at kunne understøtte miljømålet for 8 grader, så kan vi måske nok det kan indgå i betragtning om, jamen har vi så nået målet for reduktion af kvælstof eller reduktion af næringsstoffer, der skal til. Det kan godt være, at der skal andre ting til også for at nå målet, men vi kan godt gå ind og lave en mellemkonklusion om, så er det måske ikke det, vi skal fokusere mere, hvis man kommer til den konklusion. Ja, tak. Ja.